Peter PTA, in the house, hip-hop Simpsons, wrestling-ekspert, ferie-ekspert, også i den grad. Det her er sådan en anden slags PTA anbefaler, hvor jeg tænkte, at det var måske meget fedt at vide, at jeg jo ikke kun er en, der hører en masse musik, men også rigtig godt kan lide at læse bøger. Så det her, det bliver PTA anbefaler det sidste fra boghylden, og så ser vi, om I synes, det er spændende. For det første, så vil jeg sige, at jeg pt. Er i gang med at høre Dave Grohl's Storyteller, og det er fandme fedt. Han opruller hele sin karriere, samtidig med, at han ligesom, det er sådan meget David Grohl-agtigt, hænger det op på, om hver nogle fede oplevelser, der binder det sammen. Blandt andet det der med, at han er sådan en vanvittig knæk, som godt kunne lide at flyve op og ned og ting, dengang han var lille, og alle doktorerne, hver eneste gang han kom ind på hospitalet, ligesom Norm i Cheers, sagde de bare, Dave, og så var han tilbage på hospitalet. Og det fører selvfølgelig op til der i Göteborg, hvor han brækker benet, men fuldender koncerten med Foo Fighters. Foo Fighters, forrygende band, som jeg har været rigtig, rigtig glad for, siden de på Dave Letterman debuterede. Og Dave Letterman var altid glad for at sige, and you can rest assured at night that somewhere out there, the Foo Fighters are out there fighting Foo. Og det har de jo gjort forrygende lige siden. Jeg synes egentlig også, altså, jeg gik ikke nødvendigvis med sørgebind dengang, at Kurt han døde, men jeg kunne i hvert fald også rigtig godt lide Nirvana på det tidspunkt. Og jeg har set Foo Fighters på Roskilde og så videre, men det er jo ikke en genre, jeg som sådan dyrker. Til gengæld så er jeg helt vild med, at Dave er så vild med musik. Han er jo primært vild med punkmusik og grunge-musik, men han hylder hele den der americana, og stemningen i den er mega, mega god, rigtig godt oplæst. Anden bog, jeg kan anbefale, det er Martin Kongstads bog om Kasper Christensen. Den har jeg også gået og hørt. Det er ret spændende at høre om en person som Kasper, som jo er så kendt og har lavet så mange rigtig, rigtig vilde ting, men samtidig konstant tumlet med parforhold, med livslede, med repræsentationer, samtidig med, at han også bare har en form for storhedsvanvid, som er virkelig, virkelig svært for ham at tøjle. Og det prøver Kongstad, ham fra Bernæs og Dyrenes Konge, jo, på en eller anden måde at indramme. Og det bliver ret spændende, fordi det ligesom er et samspil mellem de to, hvor man ser på hinandens fejl og mangler. Og det synes jeg gav en rigtig, rigtig fed bog, en spændende oplevelse. Der kommer et afsnit i den, som helt klart er det bedste, og man vil ønske, at Kasper Christensen skrev en bog selv. Fordi på et tidspunkt har han det så pisse ringe, at han åbenbart skal til Thailand. Og så skriver han sådan en slags dagbog, mens han er i Thailand. Og det er næsten sådan Bret Easton Ellis, American Psycho, Glamorama-agtig fedt. Så den kan virkelig også anbefales. Så har jeg hørt Steve Stout's The Tanning of America. En bog, som handler om, hvordan hiphoppen gradvist er blevet mere og mere indflydelsesrig i mainstream-kultur. Og samtidig i takt med det jo også er blevet mindre og mindre nødvendigvis kun afroamerikansk. Og der er nogle fede, fede scener i den. Han opruller det hele fra LL Cool J og Run DMC-æren og helt op til i dag. Men det, en af de aller bedste, det er der, hvor han på et tidspunkt, så er han taget ned til, jeg tror det er Monaco, og sidder sammen med Jay-Z og et par andre, Bono for YouTube, og så sidder han så også sammen med Roger Moore, og de sidder på en eller anden måde, som mænd jo gør, efter at de har spist en dejlig middag, som Steve Stout, han godt nok lige skal låne en jakke for overhovedet at kunne få lov til at deltage i, så sidder de ligesom og ryger cigarer, og så snakker de om, hvem er den fedeste af dem, der er der. Og der må Roger Moore bare konstatere, at op igennem 70'erne og 80'erne, jamen der var han bare the man. Og så byder de andre så ind med, jamen hvad med William Shatner fra Star Trek? Han var kæmpe, kæmpe stor og et verdensomspændende fænomen. Ja, han var stor i USA, konstaterer Roger Moore. Men han var slet ikke sådan, som verdensomspændende spændende, ligesom Roger Moore selv synes han var. Og han konstaterer så, at han i øvrigt på et tidspunkt boede i sådan et lejlighedskompleks, og naturligvis havde penthouse-lejligheden op over William Shatner. Hvorefter han peger over på sin lovely wife Christina, som jeg tror muligvis er dansk, men det nævner Steve Stout ikke, og peger ned på en gigantisk diamant, hun har på fingeren. Hvorefter han konstaterer, so fuck William Shatner. Det er dejlig hiphop, det var en sjov bog at høre. Den kan også anbefales. Og så på et eller andet tidspunkt, så skal jeg jo i gang med Morten Papes i Ruiner. Jeg er lidt bange for det, fordi han er så fucking god en forfatter. Men jeg håber, at den bliver spændende. Og jeg håber også, at I får læst nogle bøger derude. Følg med i PT Anbefaler. Live fra Kreta, måske fra sidste gang. Hej!